Som online-underviser kan man rende ind i mange juridiske problemer. Så er vi kommet til det tidspunkt, som vi alle sammen elsker. Der er måske nogen, der hader den. Vi er kommet til ugens bundskraber, den med den dårligste karakter. Og det er den her fætter her. Den har jeg lagt ud på intranettet, og så kan I alle sammen se, hvordan man ikke skal lave en opgave. Så er der ikke andet at sige. God weekend. Hov, hvis opgave er det egentlig? Der er nogle undervisere, der bruger de studerendes opgavebesvarelser og lignende i e-læringssammenhæng. Studerendes opgavebesvarelser er imidlertid meget tit beskyttet af ophavsretsloven. Undervisere må derfor normalt ikke uploade dem til de andre studerende, eller lægge dem ud på nettet, medmindre den eller de studerende, der står bag, har givet lov til det. Har du styr på de studerendes rettigheder i forbindelse med din e-undervisning? Besøg undervislovligt.dk og få mere at vide om de juridiske problemer med e-læring.